Logaritmer på lommeregneren. Hvis jeg vil regne ud, hvad logaritmen til 100 er på TI30, så finder jeg logaritmeknappen, den der står LOG på. Og så læg mærke til, at der bliver skrevet LOG og så parentes begynd. Så herinde i parentesen, der skal jeg altså skrive 100. Og så parentes slut. Slutparentesen er ikke absolut nødvendig i det her tilfælde. Og så trykker jeg Enter. Og så ser jeg logaritmen til 100. Selvfølgelig er 2. Det er fordi, hvad er det for et tal, man skal opløfte 10 i for at få 100? Jamen det er jo 2. 10 i anden, det er 100. Lad os prøve et andet eksempel. Logaritmen til 1. Det er på samme måde. Logaritme til 1. Og nu prøver jeg at lade være med at skrive slutparentesen. Og ser, at det bliver også accepteret. Logaritmen til 1 er 0, fordi 10 opløftet i 0. potens, det er 1. Lad os se på logaritmen til en halv. Det er ikke helt så simpelt. Jeg taster bare logaritme. Og så en halv, 0,5. Husk punktum i stedet for decimal komma. Og så enter. Så logaritmen til en halv er minus 0,301 osv. Det er altså ikke noget pænt tal. Lad os sige, at jeg vil beregne logaritmen til minus 2. Så jeg trykker logaritme, og så minus 2. Enter. Så får jeg en fejlmeddelelse her, domain error. Og det er simpelthen fordi, at logaritmefunktionen kan man ikke bruge på negative tal, og heller ikke på 0. Så det er simpelthen en fejlmelding. Man kan ikke putte negative tal ind i logaritmefunktionen. Lad os sige, at vi vil beregne et udtryk som det her, hvor der indgår logaritmer. Det er den her type udtryk, vil I støde på, når I skal beregne konstanter i potensfunktioner. Så det er godt at kunne taste det her. Jeg klikker lige her. Og klikker. Så skal jeg altså have fat i min brøkskabelon. Det er i hvert fald en god idé, hvis man har den på sin lommeregner, at bruge den. Og så skulle jeg taste logaritmen til 15. Minus logaritmen til 8. Husk her, at det er vigtigt at afslutte parenteserne, logaritmeparenteserne. Og så går jeg med piltasten ned i nævneren, og der skulle stå logaritmen til 10 minus logaritmen til 3. Sådan. Enter. 0,522 og så videre. Her har vi et andet regneudtryk, hvor logaritmer indgår, og det er faktisk også et regneudtryk, som I vil støde på, for eksempel når I skal isolere n i renteformlen, eller løse ligninger med eksponentielle funktioner, så vil I få nogle udtryk af den her type. Og igen, jeg synes det er rart at bruge brøkskabelonen. Og så simpelthen indtaste logaritmen. Og nu var det jo logaritmen af en brøk, så jeg bruger brøkskabelonen igen. Og indsætter 120 i tælleren og 85 i nævneren. Den skulle herned. Sådan der. Og så skal jeg lige ud og slutte parentesen af. Og så ned i nævneren, og der skulle stå logaritmen til 1,0255. Enter. Sådan. 13,69. Jeg vil lige vise, hvordan man kan taste det her udtryk, hvis man ikke har brøkskabelonen. Så skal man sørge for at sætte parentes rundt om hele tælleren og hele nævneren. Så starter altså med parentes begynd rundt om tælleren, og så skulle der stå logaritmen til 15
minus logaritmen til 8. Og husk, det er meget vigtigt, at I afslutter logaritmeparenteserne her. Sådan der, så slutter jeg så den parentes, der går rundt om hele tælleren. Og så skal jeg dividere med, og så skal jeg have en parentes rundt om hele nævneren også. Så jeg sætter lige en begyndelsesparentes. Og der skal så stå logaritmen til 10. Minus logaritmen til 3. Og så skal jeg... Der fik jeg vist lidt for mange parenteser ind her. Så hvis jeg lige går tilbage her og sletter den parentes, jeg fik for meget, og så ud her, og så parentes slut for at afslutte parentesen om hele nævneren. Og så enter. 0,522, det var også det, vi fik før.